Yeah, no. Det her side, der er så godt. Og du ved, da de løb sådan, det var fuldstændig sygt, så de kom med dem rundt. Ja. Hvad siger kamelen? Det er nu i plads, eller hvad? Og Camille, hvad så? Er de søde, Sif? Er de? Forbundet pæren er blevet lidt bekendt. Han må godt. Ja, det er. Og hele familien samlet. Samlet, samlet. Flyvende. Ja. Thank you.
flot der i lader det. This is so long.
I'm trying to be funny.